ildsjæle. Årets SMV 2023 bestyrelse. Og vinderen er Mogens Jensen. Så hvad tror du, at han kommer til at give jer for at fejre det her? Det har vi altså ikke Der er mange, der lytter med. Det har vi ikke snakket om, men må det ikke vi finder en ordning på det? Jo, det tænker jeg ikke. Hvis vi ser på antallet af ledige, så lovede jeg jo, at det konsekvent var lavt. Men det betyder selvfølgelig, at det godt kan hoppe op og ned, men det er på relativt lave niveauer. Det er blevet tid til, at vi skal kåre årets SMV ESG Frontrunner. Katarina Lopnik. Så kan du tage den med hjem til Vestjylland. Ja, Hvordan er det? det er jo super fedt. Man skal både tage stilling til, når toilettet er stoppet, når medarbejderne har barnets første sygedag, når der skal underskrives en stor kundekontrakt, og så skal man i øvrigt også sørge for, at man har styr på, at der er penge i banken. Vinderen er Signe Søderstrøm. Kom herop. Det giver da også lysten til at gøre det endnu vildere. Hvad kan vi så undgå? Det er det næste skridt. Med mig i mørket.